Indimellem. Det er sjældent, men indimellem støder man på en beværtning, hvor menukortet er ligegyldigt. Hvor man ikke bare kommer for at spise, men for at være der. For at sidde i en stille krog og se, hvordan værterne udstråler en sjælden tilfredshed. Og se dem arbejde. Hvor man med det samme forstår, at det her, og kun her, de altid har hørt til. Jeg vil gerne bede om 2 mere. Også en til mig. Ja, lige om lidt. Hej, Torkild. Hej. Ja, det er Flemming. Hej, hej. Dag. Dag. Er det ham, eller er du bare... Nej, eller... Ja, det er ham. Okay. Det er simpelthen dit sted, det her. Ja, det er det. Vi er ikke siddet ned? Jo, det ville da være dejligt. Og så skal I bare tage lige, hvad I vil have. Det er selvfølgelig på husets regning. Nej, det behøver du ikke. Jo, det er da klart. Ja, avisen betaler. Men du skal ikke gøre noget specielt ud af det. Vi skal bare have det samme som alle andre. Ja, selvfølgelig. Det er sgu da for ulækkert. Nej, må nu se. Vi kan jo ikke lave sådan noget mad, vel, Torkild? Det er da ligegyldigt. Bare gør jeres bedste. Det er det eneste, det drejer sig om. Ikke? Ej, Torkild, det behøvede du ikke. Jo, men det er dagens ret. Ja. Alle får det samme. I de sidste 7 år har jeg besøgt flere restauranter, end de fleste mennesker kommer til på et helt liv. Jeg har aldrig før oplevet så elendigt et måltid, som det jeg fik på restaurant Blinkende Lygter. Men trods det sundhedsfarlige service og de udkogte og kun delvist skrællede kartofler, så giver jeg dem alligevel 4 stjerner. En for Stefan, en for Peter, en for Arne og en for Torkild.